Det er i midten af 1990'erne, og forandringens vinde blæser på energimarkedet i Danmark. I trekantområdet er det tydeligt, at det er tid til at gøre op med monopoltankegangen, hvis man skal klare sig i konkurrencen på elmarkedet. I Fredericia, Vejle og Middelfart sætter tre borgmestre sig til forhandlingsbordet og tænker nye tanker. De skaber noget, som ingen har set før et selvejende energiselskab under navnet Træffer. Et energiselskab der er konkurrencedygtigt og fuldstændig uafhængig af kommunerne. Dermed er grundstenen lagt til en samlet løsning på el, vand og varmelevering i trekantområdet. Og ingen andre steder i Danmark går man på dette tidspunkt så langt i liberaliseringen af det gamle monopol. Man vælger at sikre forbrugerdemokratiet ved at give træffer et repræsentantskab, der består af borgere og en valgt bestyrelse. Et par år efter kommer Vejen og Kolding også med. Og det er i Kolding, at selskabet ender med at få sit hovedsæde og en markedsorienteret direktion. For at sikre, at el-, vand- og varmeselskabernes penge ikke bliver brugt på kommercielle investeringer, sætter man lås og slå på forbindelsen mellem den traditionelle forsyning og det nye og mere markedsorienterede træffer. Området er stramt politisk reguleret, stærkt beskyttet af målrettede paragrafer, love og regler. På nogenlunde samme tidspunkt overdrager landets elnetselskaber højspændingsnettet til staten. Til gengæld bliver selskabernes værdier frigivet, så pengene i det markedsorienterede træffer tilhører selskabet, ikke forbrugerne. Disse penge har dannet en solid bund for Træffer, hvis kapital er vokset over årene. På den måde bidrager pengene til den virksomhed, vi kender i dag. En virksomhed som agerer på et konkurrencepræget marked og derfor også profilerer sig gennem sponsorater for at øge salg og indtjening. I dag har Træffer mange forskellige forretninger. Med fødderne solidt plantet i den danske muld og blikket rettet mod Europa og resten af verden, har Træffer formået at skabe et selskab med nationalt, såvel som internationalt format. Trekantområdet har i dag glæde af en robust og konkurrencedygtig energikoncern. En koncern med 650 arbejdspladser, elnetpriser blandt landets laveste, miljøvenlig fjernvarme, lynhurtigt fiberbredbånd og noget af Danmarks mest velsmagende vand. Men intet af dette havde været muligt uden de mange medarbejdere, der hver især er gået sammen for at skabe udvikling og forretning. De energirådgiver, der dagligt bidrager til, at danskerne ikke bruger mere energi end nødvendigt, og som dermed har skabt grundlaget for den intelligente bygning. De innovative studerende, der i samarbejde med træffer, skabte grobunden for et elkøretøj, der kunne transportere gods i byerne. Et køretøj, der snart vil køre storbygæderne Tøne i København, London og Amsterdam. De nytænkende medarbejdere i datterselskabet IAD, som udvikler brændselsceller til læring af energi. Brændselscellerne bruger brint som brændstof og leverer rent vand som overskudsprodukt. Det siger sig selv, at mulighederne er uendelige. De mange andre medarbejdere, der har fokus på samarbejdet mellem sundhedsvæsen og patienter den og telemedicin gør hverdagen lettere for landets kronisk syge og ældre. For ikke at nævne alle dem, der i dag etablerer vindmølleparker flere steder i Europa og styrker en bæredygtig fremtid med fokus på grøn energi. De borgmestre, der oprindeligt mente, at et samlet og kommercielt tænkende energiselskab ville være godt for trekantområdet, er endt med at lægge kimen til en fremtid, der er god for verden. De har været med til at give energi til livet.